Så jorden får endnu en måne. What the f***? Det her er Saturn. Og det her er Jupiter. De har til sammen over 200 måner. Flot illustreret. Jorden. En sølle måne. Prøv at høre. De fleste mænd i 50'erne har lige så mange måner som jorden. Eller det havde de. Men allerførst, lad os lige slå fast, hvad en måne egentlig er. Det kan ordkløveren hjælpe os med. Okay. Ordkløver. Måne. Okay. Måne. Et himmellegeme, der kredser omkring en planet. Okay, tak, ordkløver. Dårlig joke. Netmediet Life Science skriver, at forskere i starten af august spottede en lille asteroide, som nu er blevet døbt 2024 PT5. Og nej, Elon Musk var ikke en del af forskerholdet. Og det viser sig, at 2024 PT5 PT har kurs lige mod os. Simpelthen. Åh nej, vi skal alle sammen dø. Skynd jer at købe noget flaskevand og noget toiletpapir. Nej, frygt dig. For hvis forskerne er ret, så vil vores nye lille måneven blot besøge vores kredsløb og begynde at cirkulere rundt om jorden. Og som ordkløveren så fint fik fortalt os, så er det altså grunden til, at jorden lige om snart får en lille ny måne. Og nu kommer den lidt spændende del, fordi månen kommer altså kun til at befinde sig i vores kredsløb fra den 29. september til den 25. november. Altså kun 57 dage. Det er jo ingen tid. Altså, jeg ved ikke, har vi fundet en måne med commitment issues, eller hvad foregår der? Jamen, jeg synes bare, det er lidt useriøst. Altså, det får jo stjerneskud til at føles som langvarige forhold. Men ja, altså, hvis nu vi ser bort fra den korte tid, de er sammen, så er det da dejligt, at månen om siden har fået sig et lille sidekick. Bat, måne og Robin, they're done that. Ret hurtigt, åbenbart. Og ja, man skulle jo tro, at de her 57 dage var pinligt nok. Men vi har altså virkelig at gøre med en mini-måne her. Vi taler altså 10 meter i diameter. Det er jo ingenting. Det svarer til en halv bowlingbane. Altså, det er kortere end 2 gange tyndtarm. Den er så lille, at vi ikke engang kan se den med det blotte øje, hvis vi går udenfor og kigger. Det er sgu lidt ligesom en succes på YouTube. Men til gengæld siger forskerne, at alt tyder på, at vi får besøg igen i januar 2025 allerede. Og så igen i 2055. Jeg ved ikke lige. Ja, den skal på... I don't know, studieophold i... Det er ikke sjovt. Så ja, en ny lille måne, som er så lille, at vi ikke kan se den, og den er væk, før vi ved af det. I virkeligheden et fuldstændigt ligegyldigt emne at tage op. Men jeg håber, I hyggede jer. Skriv endelig ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se flere videoer, eller den her, hvor det er lidt kortere, men til gengæld så kan jeg lægge flere op. Eller om I virkeligheden måske bare foretrækker de andre episoder af Hovedrod, som er lidt flere emner, men hvor videoen er lidt længere, og så kommer de ikke så ofte. Det er lige med at ramme den rigtige form. Ja, det er dejligt. Hovedrod.